Og action. Goddag og velkommen til Monk på TV. Jeg er John, gammel YouTuber. Min suppe er lige ved at koge op. Men det er ikke en video om det. Den er faktisk lige kogt op her. Det er en video om, at jeg har drukket alkohol snart 800 dage. Yes. Nu skal jeg lige koge 10 minutter min suppe. Nej, jeg har ikke drukket alkohol over 2 år. Omkring 1. maj var det 2 år. Yes, det er 2 år. Det er 350 dage på et år, 366. Det er i hvert fald 700 dage plus 750 dage. Så vi kan også sige, at jeg har ikke drukket... jeg har ikke drukket alkohol snart 800 dage. Det er jo ikke noget at gøre med, at jeg ikke må drikke. Eller... jeg er alkoholiker og sådan noget. Jeg kan godt lide at drikke. Jeg kan også godt lide at drikke kold øl. Men jeg drikker så også på sådan en ansvarlig måde. Jeg drikker aldrig drukket på sådan en måde, at jeg ikke har mine penge til husleje. Og det har jeg så gjort som ung en enkelt gang eller to. Jeg har altså fået betalt mine regninger altid. Så... men jeg prøver også at drikke på sådan en måde, at det skal ikke gå fuldkommen ud af mit liv. Og det har jeg så gjort nu. De sidste over 3 år har jeg haft alle de online-lån. Jeg har gået og betalt 6-7.000 kroner om måneden. Så det var alle de penge, jeg har brugt nu, som jeg indtalte, jeg skulle gå i byen og hygge mig. Så det er klart, at jeg har 6-7.000 mindre om måneden nu. Har jeg haft over 3 år. Så klart, det gør sådan lidt begrænsninger for mig at gå ud og feste og sådan ting. Yes, jeg er også ved at blive gammel nu. Jeg fylder 53. Jeg skal også sådan tænke på, hvad jeg sådan skal bruge de sidste par år af mit liv til. Jeg ved ikke, hvor mange år jeg er tilbage. Jeg tror ikke, jeg bliver sådan super gammel. Det kan godt være, at jeg ikke bliver meget mere end 65 år. Eller man ryger på folkepension, når man er 68. Så det er da ikke engang sikkert, at jeg når så langt. Jeg har altså røget cigaretter over 25 år. Jeg har ikke levet sundt. Jeg har været overvægt i mange år. Det har jeg altså ikke været, før jeg var par 30 år. Jeg har været normalt slank til at være over 30 år gammel. Det er først det sidste par år her, efter jeg kom på førtidspension, jeg blev overvægtig. Yes, jeg har røget 25 år, men nu har jeg jo heller ikke røget 2 år nu. Men før det har jeg altså også haft en lang pause. Jeg havde altså, da jeg flyttede hertil, der havde jeg altså ikke drukket og røget noget over 3,5 år. Yes, der, hvor det ligger noget video på min YouTube-kanal, hvor jeg er skidefuld, hvor jeg tager ned på bakken. En taxa, hvor jeg er på værtshus, så er det nogle af de første gange, jeg er fuld efter 3 år og 10 måneder, så det er klart. Når man ikke har drukket noget næsten 4 år, så har man altså lyst til at drikke. Og sådan har jeg igen, men det bliver altså bare ikke på lokale værtshus her i området her, det gider jeg simpelthen ikke. Fordi hvis man drikker på lokale værtshus her, hvor jeg bor og i mit område, mit by, så er det jo så ikke glade unge mennesker, man møder, så er det gamle fulde håndværkere, gamle alkoholikere og folk, der drikker hver dag. Og voldsmænd og psykisk syge og folk, der er på stoffer og alle mulige mærkelige mennesker. Det er ikke nogen mennesker, jeg sådan overdrevet har lyst til at drikke med. Jeg kommer altså fra en studiebaggrund. Jeg har gået på skole mange år på HF. Har jeg gået på 6-8 forskellige HF-kurser. Og jeg har gået på mange forskellige uddannelser. Jeg er vant til at drikke med veluddannede med på fredagsbar og sådan nogle ting. Jeg er vant til at drikke med forhærdede gamle drukkenbold på værtshus, på alle mulige tilrådede værtshus. Det er ikke der, jeg har siddet og drukket. Det har jeg altså kommet, fordi hvis man er rigtig, rigtig stiv, så er det jo en af de eneste steder, man kan sådan sidde og drikke på et værtshus. Det er hvis man kommer på en café, totalt hamrende stiv, hvor der sidder sådan nogle, damer og sidder og spiser frokost, men man nænder, så nægter de altså at servere. Man kan ikke komme der i en kæmpe brænder på sådan en pæn café. I Lønby, hvor der sidder sådan nogle husmødre, hedder det. Jo, der er ude at shoppe og sidder og spiser et eller andet salat, halvret med deres veninde, og så kommer og der er en ordentlig brænder. Det er jo ikke der, man kan sidde og drikke. Så hvis man er rigtig fuld, så er det faktisk værtshus. Hvis man ikke ligefrem bor i København, man kan sidde og drikke på.
Yes, man kan heller ikke gå hammerne stiv ind og sætte sig ind på en restaurant og sidde og drikke. Det gør man jo heller ikke. Så nægter de at servere for en. Så det har jeg prøvet mange gange. Yes, jeg kommer ikke så meget rundt nu, og det gør også, så vil jeg hellere vente. Jeg vil altså hellere sidde og drikke en kold fadøl eller to, og så sidde og kigge ud over Middelhavet, en solnedgang, eller hvor man nu er på ferie, eller kigge ud over Vesterhavet og en aften solnedgang. Jeg har ikke lyst til at sidde på et tilrøget værtshus mere og sidde og drikke. For først, jeg ryger slet ikke cigaretter. Jeg skal ikke sidde på noget som helst tilrådet værtshus og sidde og drikke. Jeg skal heller ikke sidde og drikke med voksne mænd, som drikker øl hver eneste dag. Der drikker over 100 øl hver måned og lever på sådan en mærkelig måde med alkoholmisbrug og smøger. Og det er så uanset, om de har et arbejde eller ej. Altså dem, der allerværs mange mænd, de er jo sådan nærmest alkoholikere, selvom de har arbejde. De går på arbejde, og så efter arbejde, så drikker de der 3, 4, 5, 6 øl, hvor meget de nu drikker. Og så går de hjem og går i seng inden 12, 11 eller 12 stykker. Og så starter de forfra, og så når de er fri fra arbejde, så drikker de videre igen. Og sidder og ryger smøger og bruger hele deres dag. Så yes, det har ingen interesse. Og det er uanset, at de tjener mange penge og interesse. Det er ikke noget, det er noget at gøre, og hvordan man er som menneske. Har ikke noget at gøre med, hvor mange penge man tjener og sådan nogle ting. Så jeg drikker altså også med fattige mennesker. Jeg drikker også med unge mennesker, som ikke har nogen penge. Så yes. Men det blev så en lang video. Men jeg drikker skamme stadig, prøver jeg at sige. Jeg drikker, og jeg har da også lyst til en kold fadøl en gang imellem. Men lige nu, jeg vil gerne flytte væk herfra. Så jeg vil ikke have det hele skulle gå op i hat og briller igen. Jeg har nogle få ekstra 1000 kroner nu. Jeg har lige til en flytning, og skulle jeg mangle penge, jamen, så har jeg jo penge på min kassekredit. Så kan jeg jo bare hæve, hvad jeg mangler på min kassekredit. Jeg har en kassekredit på 40.000 kroner, så jeg har også penge til en flytning til sådan en torumsbolig. Nu er jeg lige på en YouTube-channel, selvom det ud fra set, det ikke sådan går måske specielt godt, og mit liv måske andre, der har et godt liv, mit liv virker sådan lidt latterligt. Jamen, jeg får faktisk betalt mit husleje, jeg får betalt mine regninger, og jeg har ikke de der drukture med, jeg stopper med at ryge. Der er alting altså ikke bare dårligt. Der er så mange andre middelalderen mænd, der har meget dårligere liv, end jeg har. Så men uanset med dem, der har et godt liv selvfølgelig, og har et godt arbejde, familie og kone og ting, så har jeg jo latterligt, kedeligt, mærkeligt liv, hvor der står et eller andet telt i min stue. Jeg har ingen penge og ikke nogen familie og børn. Det er rigtigt nok. Jeg har ikke nogen familie, børn og venner som lige nu. Yes, men jeg skal heller ikke have en masse voksne mænd som venner, som bare drikker, som rent du sagt, drikker som hul i jorden. Det er uanset om de har masser af penge, og de har dyre biler, og bor i hus. Ejer hus og har kone og børn og alle mulige ting. Jeg vil godt drikke sådan lidt, jeg drikker sådan for sjov skyld. Jeg drikker sådan set kun for sjov skyld, fordi det er sjovt at blive fuld en gang imellem og have det sjovt at danse og sådan nogle ting. Jeg sidder altså ikke bare og drikker hver eneste dag 5 øl eller 6 øl eller sådan nogle ting. Sådan vil jeg heller aldrig nogensinde drikke. Så vil jeg hellere drikke en gang om måneden, så vil jeg hellere drikke 10 øl og en masse shots og drikke mig kløerhamrende stiv, end at drikke 2-3 øl hver eneste dag. Det vil jeg stadig gøre, der altså, selvom man drikker 10 øl, og så stiv man ikke går på benene en gang om måneden, så drikker man altså 10 gange mindre end dem, som sidder og drikker 3 øl hver dag. Yes, 3 øl hver dag, det er gang 30, det er 90 øl. 3-4 øl hver dag, det er 4 øl om dagen, det er 120 øl om måneden. Så går jeg ned på et værtshus en gang om måneden og drikker mig 10-12 øl og står og brækker mig over det hele, og alle griner med mig, og jeg er så stiv og langt ude af alkohol og ting. Jamen, så drikker jeg altså 10 gange mindre end dem, fordi jeg gør det så kun en gang om måneden, og sådan har jeg altså drukket lang tid. Det kan godt være, at jeg drikker helt vildt og enormt meget, men der kan altså også gå lang tid,
en, der drikker. Jeg kan gå flere måneder imellem. Det har der så ikke gjort, dengang jeg var ung. Der har jeg jo været fuld en gang om ugen eller to. Yes, men lige nu har jeg ikke drukket snart 800 dage. Over to år. Og da jeg flyttede ind her, havde jeg så ikke drukket næsten 4 år. 3 år, 10 måneder. Jeg drak ikke en eneste øl det første år, jeg boede her. Yes, men nu har jeg snakket så lang tid, at nu er min julesup, den er ved at være færdig. Så ved du hvad, jeg lige... Yes, ved du hvad, jeg slukker for den nu, min julesup, så vil jeg... Nej, lad os lade mig slukke for den. Lad os bare sætte på et. Yes, jeg vil lige hurtigt få gang i uploaden det her, så skal jeg til at spise det der. Giv have en god fredag aften og god lad være med at drikke for meget. Skulle ramme 11.11. God fredag aften og weekend, så kogt.